Nick, alle skal tage et valg, og nu er det blevet din tur. Det er din fremtid, det handler om. Du skal vælge enten den ene eller den anden pille. Dansk Bank, den i Hansen. Ja, hej. Vi sidder lige og skal til at starte et møde nu. Kan du ikke ringe tilbage lidt senere? Yes. Jo, tak. Ja. Hej, hej. Godmorgen. Godmorgen. Hej. Godmorgen. Godmorgen. Ja, men for lige at opsummere fra sidste møde, så går det rigtig godt med det nye kviklån. Okay. Har kunderne så godt imod det? Jeg har sendt månedsregnskaberne til dig. Bjarne Corydons mødeprogram. Vi har også aftalt. Hvorfor falder vores aktier? Hvad gør vi egentlig med fyringsrunden? Anna skal på barsel. Vores kunder skal også være likvide, når andre omkostninger er. Nick. Hallo? Vi skal bruge nogle svar nu. Nick, jeg har Du brug skal for et svar. reagere. Nick. Nick. Hallo? Ikke dårligt, vel? Ja, prøv nu den anden. Hvad så? Vi sidder sgu lidt træt i det, var. Men det klarer sig nok alligevel. Ej, Hannibal. Dejligt vejr. Hva? Skal vi gå en tur? Du har nu fået et indblik i begge piller. Valget er dit, men du skal vælge en af dem. Jeg skal ikke have nogen af dem.